Siden at jeg ville befinde mig her, ville jeg have grinet hånligt. Men nu var jeg her, og min date var ikke til at spøge med. Jeg havde kun hørt folk tale om dette sted, men nu stod jeg her selv, i løvens hule. Mange mennesker var kommet ind ad denne dør. Få var gået ud igen. Hulen blev styret af undergrundens konge. Man sagde om ham, at han havde overlevet Auschwitz og de sibiriske fangelejre. Om det er sandt eller ej, ved jeg ikke. Men hans hjerte var hårdt som sten og koldt som den russiske vinter. De kaldte ham jøden. I gamet og havde spillet med de helt store kanoner. Meget få af dem havde levet længe nok til at kunne fortælle om det. Hans blik mødte mit. Vi vidste begge, hvad dette spil handlede om. Reglerne var simple. Spillet var fisk. Tilbage. Vi var to desperados, der kæmpede om et sidste altafgørende stik. Jeg vidste, at jeg måtte vinde hans kort med min næste udmelding. Gjorde jeg ikke det, var det sidste stik hans. Det hele afhang af mit næste valg. Skulle jeg spørge om S'er eller om konger? Tillad mig at slå platterkrone om min skæbne, sagde jeg. Han accepterede.
beslutningen var truffet. Jeg bad ham om at få hans esser. Hans verden brød sammen. Jeg havde besejret ham. Han smed sine tre esser på bordet, og det sidste stik var mit. Pengene var mine. Jeg var atter en fri mand. Nu var det slut med at være owned af DR-licens.